Velkommen til. Mit navn er Morten Simonsen. Jeg er pre-sales konsulent her hos Visma Software. Jeg skal i dag vise, hvordan vi i Vismanet ERP laver en indkøbsordre. Vi starter med at gå ind i vores arbejdsområde, indkøb, vælger ny indkøbsordre, og vores indkøbsordrebillede åbner sig op. Det første, som vi skal tage stilling til, det er vores leverandør. Vi starter med at søger på dansk. Systemet viser alle dem fra vores leverandørregister, som hedder noget med dansk, vælger dansk sync. Jeg kunne også vælge op på forstørrelsesglasset og finde dem og få en liste op over alle vores leverandører. Men jeg ved, at jeg vil bestille noget for dansk sync. Vælger vores leverandør. Kan tilføje en beskrivelse, hvis der er mulighed for, hvis der er brug for at lave en eller anden form for leverandørreference. Valutaen som den her leverandør er danske kroner. Jeg kunne ændre den her, hvis det var, men på mit leverandørkort, der har jeg angivet, at den her leverandør, der handler vi danske kroner. Jeg skal tilføje en vare selvfølgelig. Jeg klikker på knappen tilføje vare. For en liste op over alle de varer, som min leverandør har. I det her tilfælde, så kan jeg se, at jeg kan købe skruer, jeg kan købe dem både enkeltvis, jeg kan købe dem i pakning, og så kan jeg købe søm. Jeg får samtidig overblik over, hvor mange jeg har tilgængeligt på mit lager, hvor mange der er på vej ind på andre indkøbsordre, for at give mig et overblik over, hvordan det ser ud lige nu. Jeg vælger i det her tilfælde min søm, trykker tilføj og luk. Og nu, fordi jeg har lavet min leverandørpriser, så kan jeg se, hvad min søm de koster. I det her tilfælde er det 50 øre. Jeg vil gerne bestille måske 8.000. Sådan der. Koster 4.000 kroner. Hvis det var, at jeg arbejdede med projekter, så vil jeg kunne tilføje min indkøbsordre direkte og knytte den til et af mine projekter, så det blev medregnet i mine omkostningsbudgetter på det projekt, som de her er købt ind til. Nu er der egentlig blot tilbage at bekræfte min ordre. Vi fjerner den lige fra hold. Sende min indkøbsordre til min leverandør. Registrere en varemodtagelse og få lagt de her varer på plads på vores lager, og selvfølgelig modtage en faktura og betale den til min leverandør. Det var en kort gennemgang til indkøbsordre. Hvis du vil se mere omkring indkøbsordre, måske høre noget om, hvordan man kan automatisere nogle af de her processer, fordi det her er jo en meget manuel proces, som jeg har vist. Det er selvfølgelig muligt at håndtere mange af de her steps via vores API og forskellige automatiseringer. Hvis du vil høre mere, så er du velkommen til at kontakte os på kontaktformularen på vores hjemmeside. Alternativt kan du skrive en mail til os på erp@visma.com, og så skal vi nok vende tilbage, og så kan vi eventuelt sætte et møde op, hvor vi går i dybden med Vismanet ERP, hører lidt omkring jeres udfordringer og viser, hvordan at man kan løse det i systemet. Tak for det.